Hej og velkommen til godt nytår! 2026 kommer til at være et år, der kommer til at være spækket til randen med Bionørd, og der kommer faktisk allerede en video i dag. I dag der vil jeg tage ud og lede efter skægmejse ved Gudenåen. Skægmejsen det er en art, jeg aldrig har set før, og det er også en art, jeg rigtig gerne vil se. Det er en art, der er på min 20-artsliste. Min 20-artsliste det er en liste over 20 arter, jeg rigtig gerne vil se, for jeg bliver 20. Hvis nogen af jer kunne undre jer over, hvilke arter der er på den liste, så smider jeg den gerne lige heroppe på skærmen i 5 sekunder. I kan se, hvis der er et checktegn, altså flueben ud for nogle af arterne, så er det fordi, jeg allerede har set dem. Og det kunne også være fedt at få sat et flueben ud for skægmejsen. Men vi ser helt klart ikke nogen skægmejse ved bare at stå her og snakke. Så lad os komme derhen, hvor der faktisk lever nogle skægmejser. Der er rørskov hernede, og nu der er der allerede chance for at se skægmejser. Så lad os gå derhen. Det her det er Gudenåen, og jeg har faktisk en lille sjov historie om en art, der har levet her i Gudenåen. Det er en art, der hedder Gudenålaksen. Gudenålaksen, det var en af de eneste endemiske arter, Danmark har haft igennem tiden. En endemisk art, det betyder bare, at den ligesom kun lever et sted, eller kun lever det sted. Og Gudenålaksen, den leder altså kun lige herom i Gudenåen. Der var nogen, der tænkte, nu laver vi noget, der hedder Tangeværket. Jeg kan lige smide et billede ind af det her og nu. Og Tangeværket, det blev bygget lige midt i Gudenåen, og det forhindrede laksene i at kunne komme op og gyde. Tangeværket blev bygget cirka i 1920'erne, og i 1930 der uddøde Gudenålaksen. Så på den måde så fik vi altså en af de eneste endemiske arter, vi nogensinde har haft her i Danmark til at uddø sådan der. Her der er der fodspor fra nogle dyr. Som vi kan se, så er der både sådan nogle lidt store fodspor. Det er fra et eller andet dyr, som jeg ikke ved hvad er. Men der er også nogle lidt mindre fodspor, hvor det ligner, at der sådan er 3 tæer, der har trådt ned på sneen. Der kan jeg sige med ret stor sikkerhed i stemmen, at det er fra en fugl. Som I kan se, så er det sted, jeg går ved, altså Gudenåen, det er mega smukt. Prøv lige at se! Og nu synes jeg, at vi skal gå videre og se, om der er nogle skægmejser. Nu skal I være helt stille. For som I kan se både herude og herude, fuldstændig omgivet af rørskov, og det er lige nu, der er allerstørst chance for at se skægmejse. Prøv lige at se, hvor meget rørskov der er. Der er altså en rimelig stor chance for, at der er en flok skægmejser derude. Og det der er jeg næsten sikker på, var enten en grønpinde og høne. Der er et nu skal det være klar. Hvad er det? Som at finde en nål i en østak. Sådan er det at finde en skægmejse. Hvad er det der? Hvad er det der? Jeg er lige ved at tro, at det der det er en vinand. Det finder jeg stadig på min 20-artsliste. Jeg kunne ikke ordentligt se det. Knopsvanen, det er altså virkelig en smuk fugl. Altså, man kan godt forstå, hvorfor det er Danmarks nationalfugl. Hej, prøv at se igen. Nu gør den det. Det er en knopsvane, der prøver at finde mad nede i søen. Og derovre, der kommer der en masse fine gråkraver og råger. Nej, der var fugle overalt. Nej, nu spiser svanen igen. Nu er den her video ved at være slut, og jeg så desværre ikke nogen skægmejse i dag. Men til gengæld så jeg en masse andre fede fugle, og det har været en mega god dag. Det sidste jeg vil gøre i den her video, det er at jeg vil give det her mega smukke sted stjerner på en skala fra 1 til 10.
Jeg skal give det. Jeg synes altså, at stedet her, det skal have 10 ud af 10 stjerner. For det første, så har det været mega smukt og idyllisk. Og for det andet, så har jeg haft en mega god dag. Jeg kan kun anbefale jer, når I har set den her video færdig, så kan jeg kun anbefale jer med det samme at gå ind på jeres Google Maps og skrive trækstien, og så bare drøn herud og gå den rute, som jeg har gået. For det er altså en mega smuk rute. Fedt, at I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses!